Magov, ja. Sejr i Tvis, hvad betyder det for jer? Det betyder helt vildt meget for os. Alle point, de er sindssygt vigtige i den her vildt tætte bundstrid, som der er. Især da Ringse, de valgte at slå Sønderjylland. Så 2 point her, det betyder sindssygt meget, at vi kan tage dem med. Og 2 vigtige hjemmekampe venter her som det næste, den 24. hjemme mod Ribe Esbjerg og den 28. hjemme mod Kolding. Har du en besked til fansene der? Jamen altså, det bliver fuldstændig altafgørende kamp, så kom i hallen og tag din familie eller din ven og din venners venner og din nabo med, og så skab en fuldstændig fantastisk stemning, så vi kan få nogle flere point på kontoen.